4 Frederiksborg-hængste sammen på en eng, en snes kilometer nord for København. Og billedhuggeren Mogens Bøggild, som med uendelig tålmodighed jagter dem, mens han tegner den ene skitse efter den anden til den skulptur, han i øjeblikket er i gang med. Det er et bestillingsarbejde, men ideen og udformningen er Bøggilds egen. Et mindesmærke, om man vil, for den ældste danske hesterace, Frederiksborg-hesten, til opstilling på Statens Forsøgsgård Fagerholm.